Hej Mie. Hej Freddy Maus. Tusind tak, fordi at, du gider deltage i podcasten. Tak fordi jeg måtte. Yes. Vi lærte hinanden at kende i Robinson 2022, og jeg synes, at du er en virkelig spændende person, fordi at du har tydeligvis været igennem nogle ting her i livet, og jeg elsker den gode historie med at være igennem en masse lort, og så komme ud på den anden side som et bedre og stærkere menneske. Og jeg tror, at der er en lektie i alle, der har formået at gøre det. Og den lektie vil jeg meget gerne lære med dig. Jeg kender meget af din historie, men jeg kender ikke alt. Så i den her episode, der vil vi meget gerne spørge lidt mere ind til dig og blive lidt klogere på dig. Og måske du kan være med til at gøre os klogere på, hvad det er i din personlighed, hvad det er, det gør i din mentalitet, der har gjort, at du kan komme fra et meget, meget udfordret, måske halvødelagt menneske, til at stå så stærkt, som du gør i dag. Og hvis der er en lektie i det, så vil jeg i hvert fald gerne lære den, og så håber jeg også, at lytterne kan lære noget af den. Så det håber vi, du er klar på. Det er 100% klar på. Fuck, hvor fedt. Ja, men jeg synes, at vi skal tage det fra en ende af. Måske vi skal starte lidt i din barndom, hvis du har mod på det. Og fortælle lidt om gode, dårlige ting, kort, og så op til, at du får en datter med nogle handicap, som desværre også går hen og dør af nogle af de handicap. Og så, ja, gør os klogere på din forhistorie. Helt sikkert. Altså, jeg starter jo med, at jeg har en storesøster, da jeg kommer til verden. Ja, hvor er du født og opvokset? Jamen, jeg er født og opvokset på Fyn i Middelfart. Ja. Vi er faktisk ret mange søskende. Jeg har jo 6 søskende. Så vi er ret mange nu, ikke? Min storesøster er den ældste. Der er et spring på 3 år mellem os 2. Og til at starte med, der er der jo kun os 2. Og så bliver mine forældre skilt, og min søster og jeg, vi flytter sammen med min mor. Og er sådan ude ved vores far sådan hver anden weekend, ikke? Og min far, han finder ret hurtigt en ny kæreste, som han i øvrigt den dag i dag er gift med. Og min mor, hun finder efter nogle år, en kæreste, som hun har min lillebror med. De er ikke sammen den dag i dag. Og jeg tror sådan, da min far finder hans nuværende kone, der sker der et eller andet. Jeg tror, at det der med at blive skilt er jo en ting, men når hver sær så finder nye partnere, så sker der bare et eller andet med samarbejde og sådan noget, som ikke er sådan rigtig godt. Og egentlig så tror jeg, man sådan sætter nogle forhindringer op for hinanden, for sådan at gøre hinanden ondt på den måde. Men i virkeligheden så dem, der lider under det, det er altid børnene, ikke? Og det var det også i det her tilfælde. Så der var mange weekender, hvor min far ikke kom og hentede os, og jeg kan huske den der skuffelse af, at man havde glædet sig til noget tid, at nu skal vi ud til far den her weekend, og det blev sjovt, og man står der med en pakket taske, og der kom sgu ikke nogen og hentede os, vel? Og så finder min mor jo så en ny mand, og som jo på en eller anden vis agerer far for mig i en del år, og de får så sammen min lillebror Jonas. Jeg tror, al den tid nærmest, hvor min mor har den nye mand, der har jeg egentlig ikke det her store behov for sådan at være en del af min fars liv, og det, der ligesom foregår der. Fordi jeg har jo egentlig en faderrolle til hverdag i min papfar, ikke? Og da min mor og ham så går fra hinanden, der får jeg det der svigt en gang til. Altså nu har jeg jo lige pludselig ikke rigtig den her relation til min biologiske far, og der er heller ikke en relation til min lillebrors far længere. Så jeg tror sådan det der, jeg føler det nærmest, jeg sådan lidt på mange måder vokset op uden en far. Mit forhold til min far er heller ikke, altså op gennem årene er virkelig ringe. Altså vi har ikke den der sådan helt tætte relation. Og jeg tror faktisk, vi nærmer os sidste år, for at vi egentlig danner en relation. En rigtig relation, ikke?
Og der er sket så meget op gennem årene. Jeg skal også nok komme ind på noget af det, men der er sket rigtig mange ting gennem årene, for at jeg havde et kæmpe ønske om at tilgive alt det, der var sket gennem årene. Men jeg kunne simpelthen ikke finde den styrke til at gøre det. Og den tror jeg, den kom faktisk sådan efter Robinson. Der tror jeg tænker, jeg mindes min tanke var, hvis bare jeg egentlig kan være taknemmelig for at have mine forældre. Og så kan det godt være, at det ikke har været verdens bedste forældre. Men jeg ved, at de har gjort alt det bedste, de havde. Og det tror jeg gav mig sådan en rigtig god ro omkring, at jeg skulle bare, jeg er pisseheldig, at jeg overhovedet har dem. Altså. Men sådan helt tilbage til der, jeg spiller fodbold på mega højt plan op gennem min barndom og i mine teenageår. Og på et tidspunkt, så går der sådan et fest i det, ikke? Det gør der jo, når man er de der 14-15 år. Så drikker en del, og på et tidspunkt begynder jeg også at prøve de her stoffer. Min søster har på daværende tidspunkt et lille misbrug af stoffer i weekenden. Og det får jeg jo lige prøvet sammen med hende. Det er de her 14 år for første gang. Og det tænkte jeg, det var satme dejligt. Altså sikke en frihed at komme væk fra alle de tanker og bekymringer, der i virkeligheden er på en 14-årig pige, som egentlig ikke burde være der. Men et spørgsmål om økonomi, og hvordan får vi hverdagen til at hænge sammen, og har vi råd til det her med, eller det her med. Ja. I var så fattige, at mad nogle gange var et problem? Ja, jeg ved sgu ikke, om jeg siger, ja, det var vi jo. Min mor boede alene med mig og min lillebror. Min søster, hun er på det her tidspunkt flyttet hjemmefra. Hun er 3 år ældre end mig, ikke? Og ja, altså faktisk så er det sådan, at da jeg går i 8. klasse, der ender jeg sgu med at blive smidt ud af skolen. Jeg spiller fodbold på mega højt plan på det her tidspunkt, og får næsten ikke noget søvn, faktisk. Så det var sådan her, at det fodboldhold, jeg oprindeligt spillede med, vi gik ind i opløsning, fordi vores træner, han stoppede. Så vi blev rykket ud til andre klubber, og vi var et sindssygt hold engang. Vi blev rykket ud til andre klubber, og ligesom kunne dygtiggøre os der. Og den her klub, den ligger jo teams kørsel væk fra, hvor vi bor. Så vi er 3 piger fra min klub, som bliver rykket derud, og så skiftes forældrene til at køre. Min mor, hun kan ikke køre, fordi hun skal på arbejde. Så det bliver sådan her, at fordi min mor, hun ikke kunne være en del af den her kørselsordning, så måtte jeg ikke køre med. Så jeg måtte tage toget, og så måtte jeg få min assistenttræner til at hente mig og bringe mig tilbage til toget, ikke? Så jeg tog afsted sådan 4:05 om eftermiddagen, og kom hjem 12:30 om natten. Og så stod jeg op næste morgen, fik gjort min lillebror klar, kørte ham i børnehave, tilbage til skolen, hente ham fra børnehave, og så var klokken jo nærmest 4 igen, og så var der afsted til træning en gang til, ikke? Så jeg brændte så meget for noget, som tog så meget af min tid, og samtidig skulle jeg egentlig også, altså i virkeligheden skulle der have været noget tid til at lave lektier og sådan noget, men det var der, altså det havde jeg ikke. Og det var egentlig heller ikke så vigtigt for mig, kan jeg huske. Det var ikke der, jeg lagde min energi, vel? Jeg ville bare gerne til fodbold, jo. Så på et tidspunkt, så bliver jeg smidt ud af skolen. Jeg har også noget ADHD, og nogle gange så gør jeg sådan nogle virkelig uovervejede ting. Som for eksempel, jeg husker en gang, jeg kiggede ud i skolegården, og der stod, hvad hedder det, en gårdvagt? Ja. Dem, der står derude. Ja. Så kiggede jeg fik lige øjenkontakt med ham, og så gav jeg ham fingeren. Og så fik jeg jo mega skilt ud for det. Altså, jeg gør sådan nogle virkelig uovervejede ting, ikke? Så en dag, jeg kommer i skole, jeg har været skolepatrulje mandag morgen, og kommer ind i klassen, der er man altid inde sådan der 10 minutter over 8, ikke? Jeg kommer ind, og så kan jeg bare mærke, der er sådan en virkelig trykket stemning, da jeg kommer ind. Og det er altså fordi min lærer, hun har lige fortalt hele min klasse, at nu bliver jeg sendt hjem, fordi jeg er blevet smidt ud. Så jeg når at komme ind i klassen, og så kan jeg bare kigge ned på min daværende bedste veninde, Dorte, hun sidder dernede.
Og jeg kan se bare sådan den her frygt i hendes øjne. Jeg er sådan, hvad? Jeg er jo mega glad, jeg kommer med god energi. Og så får jeg at vide, at jeg skal pakke mine ting og tage hjem. Jeg er blevet smidt ud. Wow. Nå, så tager jeg hjem. Hvorfor? Jeg tror bare... Jeg tror ikke helt, jeg kan give dig et svar på det, Frede, fordi... Så det var ikke en stor ting, det var en masse små det var en ophobede ting? masse. Ja. Altså, havde fandme krudt i røven, ikke? Mm. Jeg havde ADHD, det havde man måske ikke lige opdaget på det her tidspunkt. Så jeg havde jo ret svært ved at sidde stille, så jeg røg rundt i klassen altid, og lavede alt muligt andet end det, jeg skulle, ikke? Men jeg havde det sgu altid meget sjovt. Jeg elskede at gå i skole. Jeg har aldrig været sådan en, der pjekkede, eller sådan ikke gad i skole og sådan noget. Men jeg ender hjemme i 3 måneder, og der er ingen skoler, der gider have mig ind. Ingen. Skolerne siger sådan blandt andet, du ved, når der bliver ringet ud til dem, at jamen, de har lige fået nogen ligesom mig, de skal ikke have flere af den slags. Og en anden skole kendte mig også, de skulle fandme ikke have mig ind, og i realskolen ville slet ikke have mig ind, vel? Så var der friskolen, der ville jeg helst ikke ud. Jeg kan huske, at jeg dengang jeg syntes, at de var lidt specielle, de unger, der var derude, ikke? Så jeg endte med at gå hjem i 3 måneder, og jeg kedede mig helt vildt. Og så, så i det sidste, så brød kommunen ligesom ind og sagde, at hey, nu skal du i skole. Så fandt de en skole, hvor jeg skulle tage hen, ikke? Og efterfølgende, da jeg havde taget min 9. klasses eksamen, der blev jeg så sendt på efterskole. Og det var godt for mig. Det var sindssygt godt for mig. På efterskolen, der var jeg sgu en af de der piger, der som var med i den gode klike, ikke? Var ret populær faktisk. Og jeg fandt også en rigtig sød kæreste på min efterskole. Jeg havde et sindssygt godt år. Jeg var aldrig hjemme. Når der var weekend, så var vi altid hjemme med hinanden, ikke? Så jeg var altid hjemme med nogle af de andre, fordi jeg vidste godt, at der måske ikke... reglerne var så... Jeg synes, de var stramme hjemme med min mor, ikke? Der skulle altid være så pænt og rent, og der var ikke noget, der måtte stå forkert, så jeg helst hjem til de andre. Der kunne man være lidt mere loose og være lidt mere menneske, ikke? Og der var måske også noget mad og sådan noget. Så efter efterskolen, der bor jeg jo alligevel et stykke væk fra min kæreste på det tidspunkt, og han bor med hans forældre og 2 søskende, sådan virkelig kernefamilie. Og de tilbyder, at jeg må gerne flytte derover. Og det gjorde jeg så, jeg var de her 16 år. Og det var virkelig... Altså, jeg tror, det er første gang, jeg oplever den her familieting med en mor og en far. Og jeg kan huske nogle ting, som at hans mor lavede enten forret og hovedret, eller hovedret og dessert. Det havde jeg sgu da aldrig prøvet før. Og der var mad nok, du ved, der var ikke, altså, jeg måtte bare tage det kød, jeg ville, og sådan spise, indtil jeg var mæt. Altså, det var og jeg tror måske for mange lyder det sådan, som en sådan helt almindelig ting, men det var det ikke for mig. Det var virkelig vildt. Og jeg kan huske nogle gange, når hans lillebror sådan hapsede meget kød, så blev jeg sådan, shit, man tænkte, nu stikker noget til mig. Fordi sådan, altså, så fandt de bare noget mere. Og det var jeg bare ikke vant til. Al den her tid, hvor vi på efterskolen også har festet og sådan noget, der har vi selvfølgelig, eller ikke selvfølgelig, men der har jeg selvfølgelig fortsat i det her med at tage nogle stoffer en gang imellem. Og det bliver faktisk meget værre, da vi stopper på efterskolen. Hvad er det for nogle stoffer? Er det hash, eller er det hårde stoffer? Det er i hvert fald ikke hash. Okay. Ecstasy. Ja, primært ecstasy faktisk. Okay. Ja, det var sådan basic. Ja. Det vi synes var sjovt, ikke? Og det bliver mere og mere også. Min kæreste gjorde det ikke dengang. Eller stadigvæk ikke. Det var ikke noget, der sådan sagde ham noget, og han ville faktisk heller ikke have, at jeg gjorde det, så jeg gjorde det lidt i skjul, ikke? Jeg tror måske sådan underbevidsthed, måske godt vidste, at det var det, der foregik, men vi talte i hvert fald ikke om det. Og en dag, vi kommer hjem fra en fest, jeg har ikke sovet endnu, og så får jeg totalt blackout foran hans mor, og så bliver det jo ligesom opdaget, ikke? Og så hjælper hans far mig faktisk ind på et misbrugscenter inde i Vejle.
Og det blev sådan ligesom vendepunktet for mig. Jeg kan huske det der, bare det med at tænke sig, at der var et andet, men en voksen relation i mit liv, som rent faktisk godt gad at hjælpe mig med det her, som ikke bare sagde, du ved, sådan gav op på mig, ikke? Men at han rent faktisk sådan sagde, det gør vi lige noget ved. Og jeg tror bare, jeg sådan helt automatisk var sådan, havde en tanke sådan, der var helt sikkert, det gør vi. Altså jeg tog det virkelig som, jeg følte det virkelig som en chance, at hold da op, man, de vil mig virkelig gerne, de vil mig virkelig det bedste. Jeg skal stoppe. Og så var det, så gjorde jeg det. Havde et enkelt tilbagefald faktisk, efter jeg var blevet clean. Og vores forhold det fortsætter, og vi flytter sammen i vores egen lejlighed, da vi fylder 18. Og der er jo selvfølgelig, når man er ung, så er der vil jo altid være nogle op- og nedture, ikke? Og vi er jo bare unge mennesker, vi blev kærester, med vi var 16, så selvfølgelig helt naturligt, der kom nogle udfordringer hen ad vejen. Men jeg blev gravid, og det var faktisk ikke planlagt. Det var ikke det, vi havde tænkt, der skulle ske. Men jeg opdager det simpelthen så sent. Jeg opdager det, da jeg er 12 uger og 4 dage henne. Og for en mand som mig, der ikke har så godt styr på cyklus og sådan noget, hvordan kan det være, at man kan opdage det så sent? Hvad med menstruationer, udblivelse af menstruationer og sådan noget? Er det ikke en ting? Jo, altså, jeg ved sgu ikke, jeg tror bare, altså ærligt, jeg ved det ikke, Fred, jeg ved sgu ikke, jeg husker stadigvæk, at jeg havde en smule menstruation, og det kan man jo også godt have, eller sådan i hvert fald mærke, når en cyklus er der. Og det følte jeg egentlig også godt, jeg kunne, sådan, og så tror jeg bare, at der var drøn på, du ved, 18 år. Men okay. 12 uger inden finder du ud af, at du er gravid. Ja. Hvad sker der så? Ja, men så må jeg jo gå hjem til min daværende kæreste og sige, prøv lige at høre, det er sådan og sådan, og han sagde, jamen det skal vi ikke, vi skal ikke have børn nu, og vi havde jo ikke et ønske om at blive forældre på det tidspunkt. Men samtidig så var det også sådan, at enten så skulle vi søge om at få lov til at få en abort, og ellers så skulle vi bare gennemføre det, ikke? Og jeg tager en beslutning, der hedder, at det gennemfører vi det her. Og jeg tror ærligt, at hvis vi havde søgt om det, det var ikke gået igennem, fordi vi var okay stillet begge to, vi var unge mennesker, ja, men vi havde sgu sådan nogenlunde godt styr på livet. Det synes jeg i hvert fald dengang. Ja, så er jeg de er fyldt 20, og Sofia, hun kommer til verden. Og da hun bliver født, det er sådan ret dramatisk egentlig, fordi jeg ligger med 40 i feber og har ligget på det der sygehus i 3 dage og fået sådan noget V-stimulerende drop, fordi at der er ikke noget, der kan udvide sig, og alt er sådan lidt kaos, ikke? Og det sidste, så skal jeg have kejsersnit sådan helt akut. Og det får jeg, og da de hiver hende ud, der kan de se, at der er et eller andet, som ikke er sådan helt, som det skal være. Så de tager hende op på sådan en afdeling for tidligt fødte børn. Og der er vi oppe i en uge, og de undersøger hende for Down-syndrom og noget, der hedder Turner-syndrom. Og hun fejler ikke nogen af de her ting, så de erklærer hende rask og siger, det går væk, hun bliver helt fint, og vi får hende med hjem. På lige vilkår med alle andre børn. Og alting går faktisk ret godt. Jeg tror efter, da Sofia er et halvt år, der synes jeg, der er nogle ting, som ikke helt lever op til sådan hendes aldersniveau, ikke? Min søster har i øvrigt fået barn samme år som mig, og hendes datter kunne alle mulige flotte ting, som vores datter ikke kunne. Der er et halvt år mellem de to, men vi kan godt se, at hun følger slet ikke med i udviklingen. Og da hun er her, det er et halvt år, der kommer sundhedsplejersken igen, og så nævner jeg de her ting overfor hende, som jeg synes er sådan ikke helt på niveau, hvor jeg havde tænkt, hun skulle være på nuværende tidspunkt, ikke?
Og hun siger også, ikke, det må hun give mig ret i, og hun synes faktisk, at jeg skal bestille en tid ved lægen med det samme. Så det gør jeg jo. Og samme dag ryger vi til lægen, hvor der bliver... jeg husker, da hun kigger på mig på lægen, så siger hun, skal jeg ikke bare bestille en ambulance med det samme? Nej, det skal du ikke. Jamen, okay, er du sikker? Ja. Så der er ikke nogen grund til nogen ambulance. Fordi det her, det er jo bare vores hverdag. Der er jo ikke noget, der er sådan anderledes for os. Det har hele tiden været sådan her. Så siger hun, okay, men så får I lige en henvisning, og så fik vi det til sygehuset der, og kommer derover en uge efter. Og der indlægger de den så med det samme, ikke? Og fra den dag, der bor vi faktisk på sygehuset i 3 måneder. Og på den her periode, der tror jeg sådan, der kommer hele tiden noget nyt på. Og jo mere der kommer på, der tænker jeg, nu kan det for fanden ikke snart blive værre. Altså, umuligt, det kan blive værre snart, ikke? Men det gør det jo. Der kommer hele tiden ting på, og de kan ikke helt finde ud af, hvad hun fejler, og i øvrigt, hvorfor hun fejler det, og så videre. De finder ud af sådan lidt efter lidt, hvad der sker, ikke? Og det er jo simpelthen en genfejl for mig og hendes far, som hun har arvet begge to, og det går ind og clincher med hinanden. Så hun mangler nogle enzymer til at udskille alle hendes affaldsstoffer, og de sætter sig rundt omkring på hendes organer, så på øjne, på hørelse, lunger, lever, alle organer bliver helt sat til af det her. Så skal vi stå med en kæmpe beslutning igen, om vi skal have en med hjem og bo, eller om hun skal på institution. Og jeg er meget sådan, hun skal bare med hjem. Der var ikke noget, altså det var ikke engang et spørgsmål. Selvfølgelig skal hun med hjem. Det klarer vi, ikke? Og kommunen er meget sådan, okay, men det er jo et 24 timers barn, hun kræver 24 timers pleje, og I skal altid have hjælper i jeres hjem, og jeg var sådan, okay, men, altså skal jeg passe mit barn på 24 timer, men jeg skal også tjene penge til, at vi kan leve. Og jeg kunne slet ikke få det der regnestykke til at gå op. På det her tidspunkt er der faktisk ikke nogen, der fortæller mig, at hvis man vælger at tage hende hjemme, så vil man selv kunne blive ansat som passer til sit barn. Det er en info, jeg har fået, altså efter Sofia er død, ikke? Havde jeg vidst det, så havde jeg taget hende hjemme, fordi så vidste jeg, at jeg ville kunne blive den bedste mor, den bedste passer, og uanset hvad man siger, så vil der aldrig være nogen, som har så gode relationer til sit barn som en selv. Men al den viden, den har jeg slet ikke, så ud fra, at vi skulle have en hverdag til at hænge sammen, så vælger vi simpelthen at få hende på institution. Vi må komme lige så meget, vi vil på institutionen, vi må tage hende lige så meget hjem, vi vil. Vi bestemmer reglerne. Altså, vi sætter regelsættet her. Der er ikke noget med, at vi kun må komme i den her periode, eller det her tidsrum, eller... Fordi så kan jeg huske, at jeg skal helt selv vælge, hvornår jeg kommer. Det måtte jeg også. De var meget, meget søde. Og jeg vil sige, jeg kunne ikke have ønsket mig bedre pædagoger, end dem, der var der. De var guld værd. Så når den nu skulle være sådan, så var det helt rigtige sted, hun kom hen. Men i løbet af den her tid, hvor hun er på institution, der når hun at dø ufattelig mange gange faktisk. Hun når at dø 4-5 gange. Og den ene gang er hun væk så lang tid, at hendes hele systemet har simpelthen givet slip, ikke? De får så genoplevet hende igen, og det hun vågner op med er jo 1000 gange værre, end det var inden. Så nu har hun også epilepsi oveni. Så hun har 30-40 anfald om dagen. Det er rigtig mange. Så faktisk det er så voldsomt. Og for mig bare en del af den tid, vi havde. Men når vi skal sove om natten, så hænger der sådan en vugge ned fra loftet af. Så kan jeg vugge hende i søvn snart. Fordi hun havde selvfølgelig ondt, der hendes lever klemmer om alt muligt og så videre, ikke? Men hun har den her apnøalarm på foden, fordi hun har så mange anfald. Så sådan, jeg tror en gang hver halve time, der bipper den her alarm, der stopper hendes hjerte med at slå, fordi hun har et anfald. Så der kan jeg lige, rejse mig op i søvne, få hende op, lige klappe hende lidt, fordi så ved jeg, så kommer der gang i det igen, og så stopper alarmen, godt, så sover vi videre, ikke? Og det er sådan rutinen på det her tidspunkt. Hun når at blive 1,5 år, og
i forbindelse med, at vi har Sofia, og at vi finder ud af, at hun er handicappet og så videre, der sker der også en hel masse familiære forhold. Min mor bliver erklæret syg med kræft. Ja. Og da vi finder ud af, at Sofia hun er handicappet, der er hele den ene side af min familie, de bakker. De vil slet ikke være en del af det. De vil slet ikke have hende i deres liv. Fordi at så er det ikke så hårdt, når hun ikke er her mere. Føler du det som et svigt? Ja, kæmpe svigt. Kæmpe svigt. Jeg vil aldrig svigte mine børn på den måde. Lige præcis der kan du være helt sikker på, at når jeg får børn den næste gang, der står jeg der bare uden tvivl. Uanset hvem det er. Hvis det havde været dig, hvis det havde været en anden god ven, 100 jeg vil stå der til enhver tid. Ja. Jeg havde på det tidspunkt min mor, min bror og min mormor som rigtig tætte relationer, ikke? Resten har taget samme beslutning som den side. De vil ikke være en del af det. Så ja, da Sofia hun dør, der den dag hun skal begraves, der er det sådan, at der skal min mormor opereres for kræft for første gang. Så hun kan ikke være en del af det. Og det er sindssygt hårdt for hende. Men jeg forstår godt, at hun skal afsted, for ellers så dør hun. Altså, nu så afsted med dig. Vi klarer den her, ikke? Men det er klart, at hun føler aldrig rigtigt, at hun fik sagt ordentligt farvel, fordi hun ikke var der. Og det kan jeg godt forstå. Min lillebror, han er 10 år yngre end mig, så han er 11 år på det her tidspunkt. Og så har jeg min mor, og min mor, hun stod der. Altså, det må jeg sige, det har jeg stor respekt for. Lige der var hun der bare. Hun stod der. Altså, hun var min klippe der, ikke? Og min lillebror, som bare, ja, han var nærmest som en storebror for Sofia, ikke? Så det ender faktisk med til begravelsen, at min mormor, hun er der ikke. Hun er jo inde at blive opereret. Og min far er der ikke, og den side. Og det kan jeg huske, der havde jeg efterfølgende har jeg haft svært ved det der. Jeg tror lige i selve øjeblikket, der var det, hvad det var. Jeg var i dyb sorg over at have mistet Sofia. Men efterfølgende er jeg sådan, det er fandme ikke i orden. Det er fandme ikke i orden, ikke at komme. I det mindste bare som opbakning til mig, ikke? Og ja. Faktisk så er det sådan, at inden Sofia dør, der bliver min far gift med hans, det er så hans kone nu, som han har været sammen med siden dengang min mor og far blev skilt, ikke? Og til det her bryllup her, der kan jeg huske, at jeg dagen inden, vi er 6 børn, som har relation til min far. Og dagen inden deres bryllup, der finder jeg ud af, at jeg er sgu den eneste ud af en søskendeflok på 6, der ikke skal være brudepige. Det kan jeg også huske, det var virkelig, jeg følte det virkelig som et nederlag. Tænk sig, at jeg var blevet valgt fra. Hvordan kan det være, at det lyder meget, meget specielt? Det var en beslutning, min papmor havde taget. At det skulle jeg ikke. Men jeg vidste ikke. Jeg havde en fornemmelse af, at de børn, som ligesom var vokset op ude ved min far, de 4 søskende, jeg har derude, som har samme mor og far, at de var ligesom dem, der sådan skulle være, være brudepiger for dem, ikke? Og det havde jeg da faktisk helt okay med. Men så finder jeg ud af, at min store søster, hun skal fandme også være brudepige. Jamen, så er jeg jo lige pludselig den eneste, der står tilbage. Og min søster turde faktisk ikke at fortælle mig det. Hun turde ikke. Så faktisk er det min mormor, der fortæller mig det. Min søster har fået hende til at sige det, fordi hun vidste, at vi havde en god relation. Så hun fortæller mig, at jamen, det er altså rigtigt, jeg er den eneste, der ikke skal. Jeg kan bare huske, jeg følte mig bare så luset. Tænk sig, at hele min familie vælger mig fra. Nå, men der er jo så heller ikke bestilt hotelværelse til mig. Efter brylluppet. Ja, mig og Sofia var med i kirken. Min mor tog Sofia efterfølgende. Og så det vil sige, det bryllup og begravelse er ret tæt på hinanden faktisk, ikke? Jeg tror, der er sådan der 4 måneder mellem. Ja, der er 4 måneder mellem.
Min mor tager Sofia efterfølgende, har hende, og jeg tager med til bryllup. Og jeg har det stramt. Mig og Sofia bliver ikke nævnt i kirken. Min søster og hendes der blev nævnt i kirken, ikke? Så i virkeligheden så føles det som om, at vi slet ikke eksisterer. Vi er jo nærmest slet ikke sådan en del af den der familie. Min ældste lillebror, Frederik, han siger, Mia, du kan sove på mit værelse. Så jeg, nej, det er fint nok, Frederik. Nej, du sover i sengen, så sover jeg på stolene. Så satte han sådan 2 stole sammen og sov på dem, ikke? Og så sov jeg i sengen, så det var meget sødt af ham. Så jeg var faktisk, jeg sov på hotellet alligevel, selvom der ikke var bestilt værelse til mig, ikke? Ja. Og så sker der jo det her efterfølgende omkring begravelsen, og faktisk så er det sådan, at jeg tager en beslutning, når vi skal holde den her begravelse. Fordi jeg tænkte, hvis min pap må ikke have, at jeg skal være en del af hendes liv, så skal hun heller ikke være nogen del af mit liv. Det lover jeg dig for. Så jeg ringer ud og siger, nu skal jeg høre, begravelsen er på den og den dato. Maria er ikke velkommen, men det er du, far. Så siger han, fint, hvis hun ikke må komme, så kommer jeg heller ikke. Det bestemmer du selv, siger. Og så var der ikke nogen af dem, der kom. Og det er jo selvfølgelig også noget, hvor jeg sådan, ja, jeg lægger jo en lille smule op til det selv. Han tager et valg, jeg har taget et valg. Det er fint nok. Det var ikke, jeg ville ikke have handlet, som han gjorde. Men samtidig kan jeg godt forstå, at man er nødt til at støtte sin partner, men jeg var hans datter. Så det er sådan, altså han er på en eller anden måde virkelig klemt faktisk, mellem 2 negle her, ikke? Men efterfølgende, ja, så jeg prøver at komme igennem den her sorg med Sofia, og klarer det egentlig okay til at starte med, og så ryger jeg bare ned i et kæmpe hul. Jeg kunne simpelthen ikke holde mig oven vandet. Jeg kunne sgu ikke finde ud af livet på det tidspunkt. Og jeg tror måske, motivationen for livet var måske heller ikke så høj. Virkeligheden ligeglad. Jeg var ligeglad, hvad der skete med mig, ikke? Så ja, tilbage i stofferne. Tilbage i det samme. Det skal siges, at mens Sofia er syg, der går mig og hendes far fra hinanden. Vi bliver enige om, at der er fuld fokus på vores datter. Vi skal have det bedste ud af den her tid, vi har med hende. Så da hun dør, der er jeg ligesom sådan selv igen, ikke? Jeg finder en ny kæreste og fyrer den af hver weekend. Alt hver weekend på fuld smæk. Stoffer, druk, ja. Kriminalitet bliver også en del af min hverdag lige pludselig, ikke? Begynder at sælge stoffer og begynder at lave indbrud faktisk. Ja. Laver alle mulige ting. Alt muligt, man ikke skal. Og det gør jeg i sådan der, jeg ved ikke, 5 år. Jeg suger mig ned sammen med den kæreste, jeg har der, ikke? Indtil jeg beslutter mig for, at det er det. Det var fandme det. Nu skal jeg i gang med at træne. Jeg får øje på en gammel bekendt, som jeg kan se, der er stillet op til en konkurrence. Så tænker jeg, det der, det skal være mig. Og så lægger jeg hele mit liv om, og sådan der, bum, sådan der. På en weekend stopper jeg alt, og næste weekend, der er jeg nede at træne. Ja. Så på mange måder tror jeg, det er sådan, det vender jo mit liv igen. Du får noget at gå op i. Mm-hmm. Du får en mening med livet igen. Ja. Det er også fedt. Og hvor lang tid begynder du at træne, før at du begynder at tage hjælpemidler? Ja, men jeg træner jo faktisk, jeg træner 1 år og stiller op til konkurrence. Og da jeg står på den her scene, Fred, ikke? Kan jeg bare huske, at jeg kigger på de andre piger og tænker, fuck, mand. Shit. Jeg er sgu fucked. Jeg er sgu helt fucked, ikke? Så der sker sgu det, jeg ryger sgu alligevel videre til DM. Det havde jeg sgu ikke forventet, men da jeg så kommer til DM, der er der jo, det er jo også tidligere atleter, der kommer der, ikke? Så der kan jeg godt se, der er jeg virkelig fucked. Hvis jeg var fucked til konkurrencen 3 uger forinden, så er der helt sat bagud nu, ikke? Og det første, jeg siger, du ved, da jeg kommer ned fra podiet i der til min træner, det er, jeg skal have noget krudt. Og hun siger, ja, du skal lige have noget mad først, ikke? Jeg er ligeglad, jeg skal bare have noget krudt. Og det vidste jeg bare. Beslutningen var taget. Og hvor lang tid har du trænet her, cirka? 1 år. 1 år? Ja. Okay. Ja. Og så begyndte jeg jo at tage en masse
Altså, de starter selvfølgelig i det små, ikke? Og går ret hurtigt op. Og begynder at mixe og så videre, ikke? Og man kan sige, at dem, der er interesseret i historien med alt, hvad du har taget, og hvad der skete og sådan noget, du har taget dynamit og alle mulige ting, og været tæt på at dø og sådan noget, det har du allerede forklaret i min podcast. Hvad hedder den podcast? Fitness Unplugged. Fitness Unplugged. Så hvis der er nogen, der er interesseret i den del, så kan I gå ind og høre det der. Ja, episode 95. Episode 95. Ja. Ja, men så kører det der liv der bare... Så faktisk på et tidspunkt, efter at jeg blev alene igen, der kom jeg ud af et andet forhold på 5 år, ikke? Hvor gammel er du nu så? Ja, vi er tilbage i 2016. Okay. Og det er jo svært, når man bliver ved med at være 25. Okay, ja, men så var du også 25 dengang. Okay. Ja. Perfekt. Der var jeg også 25. Ja. Ja, der besluttede jeg mig for, at jeg vil fandme ud af mærke livet. Jeg tror, jeg er træt af at være i det samme, og jeg er træt af at bo i Danmark, og altid er det sådan, hvis du kan sidde og beklage dig, så gør noget ved det. Og sådan havde jeg det også selv, så jeg tænkte, fuck det, man, jeg sælger alt, hvad jeg har, jeg sparer op, og så flytter jeg til Thailand. Og det gjorde jeg. Og så har jeg 2 gode år i Thailand, hvor jeg bygger biograf og restaurant, og bliver taget rimelig meget ved næsen. På et tidspunkt, da mig og min eks, vi rejser i Thailand, der møder vi en gut fra Canada, som flyver mellem Canada og Thailand hele tiden, og bor ret meget af sin tid i Thailand. Og han skriver til mig på et tidspunkt, inden jeg tager afsted selvfølgelig, ikke, at han har det her projekt, om jeg kunne tænke mig at investere i det. Og jeg tænkte, ja, hvorfor ikke? Og det er altså en biograf og en restaurant. Så jeg sender penge afsted. Og vi går i gang med at bygge, og ja, åbner så. Jeg flytter ned i januar 2016, og åbner biografen og restauranten i september 2016. Ja. Jeg var kun i Thailand faktisk en måned, inden jeg var nødt til at tage hjem igen. Så døde min mormor. Ja. Og ja, det var også sådan midt i det hele. Min mormor, hun var sådan hun var sgu en klippe for mig altid. Jeg tror, min mormor, hun er nok det menneske i mit liv, derude, som uanset hvad fanden jeg rodede mig ud i, hvor dum jeg havde været, og hvor dum beslutning jeg havde taget, så var hun der altid. Hende kunne man regne med, ikke? Så det var det var en kæmpe sorg igen, som i virkeligheden stadigvæk ligger der. Jeg har ikke været oppe at besøge hende endnu, fordi så er det som om hun ikke er død. Men jeg ved godt, at den ligger der. Ja. Så ja, det var virkelig svært. Men jeg skulle tilbage til Thailand igen. Der var et mål, og det var jo at åbne forretningen op, ikke? Og det får vi gjort, og det kører faktisk rigtig godt. Jeg stiller stadigvæk op til konkurrence, og dengang var folk jo altid sådan, jeg kan huske, de var sådan, du kan ikke både flytte til Thailand, bygge firma og rejse hjem til konkurrence. Watch me, ikke? Så det gjorde jeg, og vandt DM i 2018, som den eneste atlet, der stod på scenen selvfølgelig, men ja, det kan man jo så tænke lidt over, reflektere lidt over, hvorfor jeg var det, og det er jo selvfølgelig, fordi det tager noget tid at komme til det stadie, ikke? 2018 flytter jeg tilbage fra Thailand igen. Der er ikke flere penge i kassen nu. Og så tror jeg bare, jeg savnede at opleve alt det her med nogen. Jeg var et af de smukkeste steder i verden, men jeg havde kun mig selv at opleve det med. Og jeg ville bare så gerne vise det til hele verden. Hele verden skulle se det her. Hvad med efter Sofia og din lyst til at få børn? Nu siger du, det delte med andre, ikke? Nu tænker du, mener en kæreste eller en mand her, ikke? Men efter Sofia og børn, er børn noget, du aldrig nogensinde vil have igen efter Sofia, eller var du stadig klar på at få børn? Nej, der tager jeg kan huske, da jeg starter på Krudt, der tænker jeg også, fuck det der med børn, mand. Jeg skal ikke have børn, jeg skal bare, nu er der en vej, ikke? Nu skal jeg skal til Olympia, ikke? Jeg skal være den bedste i det her. Og sådan har jeg altid været, når jeg gjorde noget. Det er ikke noget, jeg sådan skal gøre det lidt. Vi er all in igen, ikke? Så fuck det der med børn, det skulle ikke lige mig. Jeg skal bare skal vinde, ikke? Ja.
Så min tanke dengang var faktisk, at det var sgu ikke... det er fint nok, jeg kunne bare sætte krudt, jeg ville jo, fordi det var lige meget, hvis der var noget, der gik i stykker. Jeg skulle ikke have børn, jeg skulle ikke stå til ansvar for nogen over mig selv. Men du vil ikke have børn, tror du? Heller ikke... altså dybt inderst inde, vil du så gerne have børn stadig, tror du? Eller tror du, det er en... Altså dengang? Ja. Eller tror du, det er en underbevidst forsvarsmekanisme, der tænkte, hvis jeg tager krudt, så behøver jeg ikke at få børn igen og blive udsat for det samme trauma en gang til? Jeg tænker helt sikkert, det er, som du siger. Jeg tænker, at det med Sofia sidder så tight i mig, du ved, at jeg kan ikke slippe den der frygt for at blive så knust en gang til. Og samtidig så bærer jeg jo stadigvæk på sorgen af Sofia, fordi jeg har jo ikke bearbejdet den. Jeg har bare suget min hjerne væk. Jeg har ikke bearbejdet alle de følelser, der var i det. Så om i bagagen med den, og så er det bare videre, ikke? Nu har jeg aldrig prøvet støvet og sådan noget heller, vel? Og jeg ved ikke, om man kan flygte væk i det. Hvad gør det ved din mentale tilstand? Giver det dig også en eller anden... Forsvinder du også i det, når du er på det? Eller påvirker det ikke din mentale tilstand så meget? Hvis du havde spurgt mig, dengang jeg var på, så ville jeg jo til enhver tid sige, at man ikke kunne mærke, at jeg var på støveder. Det tror jeg nu nok, jeg vil prøve at lave lidt om lige i dag. Hvordan påvirker det? Jeg er jo uovervindelig. Okay. Der er jo ikke nogen, der kan slå mig i noget. Jeg er sindssygt stærk. Jeg er pumpet. Og det skal siges, at det er på de gode dage. Ikke? Og når jeg kigger mig selv i spejlet, hold satan, mand, der er tryk på, ikke? Ja. Der er ikke noget, der kan nå ind til mig overhovedet. På de dårlige dage, fordi det er jo hormoner. Det påvirker ens humør og så videre, ikke? Så på de dårlige dage, der kan jeg finde på at stå op og kigge mig selv i spejlet og tænke, man kan jo ikke engang se, at jeg træner. Man kan ikke engang se, at jeg træner. Og jeg vil sige, der havde jeg altså en overarm på 39 cm. Det er forholdsvis stort af en pige. Jeg tror ikke, din er 39 nu. Det tror jeg ikke. Nej, det er jo... Det var bare sådan... Det er for at give en idé om, hvor stort det er svært lige at finde ud af, hvor stort det er, men det er stort. Ja. Nå, jamen det vil nok... Nå, men så du vil nok godt have børn, men det er ikke det, du leder efter, når du kommer hjem fra Thailand. Du vil gerne have en at dele livet med, så du vil lede efter en kæreste, eller håber på at finde en kæreste. Ja, jeg tror virkelig, leder jeg engang efter det sådan, der er lige sådan noget, et par stykker ind og vende og noget, men ikke noget, der sådan er det værd. Men så skal jeg ellers hilse at sige, at i 2019, der bliver jeg sgu ramt fred, ikke? Jeg bliver sgu ramt af kærlighed. Ja. Altså, jeg vidste bare. Jeg finder en anden fyr på Instagram faktisk, hvor jeg sådan tænker, shit man, ham der, han gør mig helt blød af knæene, jeg bare ser hans video og hans Instagram. 100. Ham, jeg er nødt til at møde ham der. Mm. Og det gør jeg så, og han er i samme sport som mig. Og vi bliver enige om at ses. Jeg er lige op mod en konkurrence, jeg vil gerne vinde, så jeg kan koncentrere mig om det. Og jeg skal bare, nej, det er fint, du ved. Og, så ses vi, og så bliver det jo ret seriøst, og vi flytter ret hurtigt sammen, og ja, bliver jo så forlovet efter et år. Jeg tror, da vi starter med at se hinanden, jeg kan huske, jeg starter med at sige, du skal bare lige vide, at jeg skal ikke have børn. Så hvis det er et ønske, du har, så vil jeg ikke tage din tid, og så er der ikke nogen grund til, at vi spilder hinandens tid. Og han siger, nej, men det vil jeg heller ikke. Okay, siger jeg så. Det er fint. Så lad os aftale, at hvis der er nogen af os, der ændrer det, så kan vi altid komme og sige det til hinanden. Så kan vi tage den derfra, ikke? Og så kan jeg godt mærke, at jo længere vi kommer ind i vores forhold, der er sådan helt sikkert, ham der, han skal være far til mine børn. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og jeg går hjem og siger det, siger jeg, ved du hvad? Jeg tror, jeg har lyst til at få børn. Siger han, ved du hvad? Det vil jeg også gerne, men kun hvis du er deres mor. Okay. Er du stadig på krudt her? Ja. Ved du, om du kan få børn? Nej. Nej, okay. Så, ja. Vi taler om børn, og bliver enige om, at jeg trækker mig som atlet. Jeg har alligevel stillet op i så mange år. Hvis jeg skal være sådan helt ærlig, så havde han langt bedre potentiale for at nå langt. Så jeg trækker mig,
Og vi søger en større lejlighed, og der går 3 uger, og så kommer han hjem og siger, det er slut. Ja, Fuldstændig ud af det blå. fuldstændig ud af det Du blå. havde ingen idé. Vi havde haft en dårlig periode, du ved, men ikke sådan en, vi er færdige periode. Altså slet ikke, vi bor sammen, vi har firma sammen, vi træner sammen, vi arbejder sammen, vi laver alt sammen. Vi har lige været i lockdown sammen. Altså alt har været sådan meget intenst. Men fra det og så til at sige, det er slut. Den havde jeg ikke set komme. Altså det rev virkelig tæppet væk under mig, ikke? Og jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Nu tror jeg mere, jeg er der, hvor jeg sådan tænker, det er fordi, der er noget bedre på den anden side. Mm. Det må det være. Ja. Men efter det, der skal jeg hilse at sige, at jeg havde min bagage med min mormor og min datter, og alting om i bagagen stadigvæk. Jeg havde ikke bearbejdet en skid af det. Så den her bagage bliver sådan rimelig tung efterhånden. Og på det tidspunkt, der tager jeg et valg om, at jeg er jo lige stoppet på Stiv Yder, fordi vi gerne vil have børn. Jeg bliver enig med mig selv om, at jeg skal ikke tilbage på Stiv Yder. Jeg skal ikke suge mig selv ned i nogle stoffer. Jeg bliver nødt til at være i det her følelsesmæssige rod og kaos, der er lige nu. Og så må jeg bearbejde det. Fordi nu skal jeg have tømt den rygsæk her, inden jeg skal videre i livet, ikke? Og det gør jeg. Og begynder at meditere og få en mentor, som lærer mig alt muligt omkring spiritualitet. Og det bliver hele min redning i det her. Ja. Og samtidig så tager jeg også et bevidst valg om, at jeg lavede stadig noget kriminelt på det tidspunkt. Og der tager jeg et valg om, at nu er det nok. Jeg har fået nok. Jeg vil gerne over på den rigtige side nu, ikke? Nu har jeg over det halvdelen af mit liv levet på den forkerte side af loven. Nu er det nok. Min eks, han arbejder jo der som fængselsbetjent, så det var jo også noget ved at snakke om, at jeg skulle stoppe med det her, jeg nu gik og lavede, ikke? Så det gør jeg. Jeg tager det rigtige skridt på den rigtige side, og så er det bare at mærke efter. Og uanset hvad der kommer til at ske, så skal jeg blive på den her side. Det er ikke en mulighed at gå tilbage. Jeg skal gå fremad i livet fra nu af. Og siden jeg tog det valg, det er sindssygt. Siden jeg tog det valg, så er der bare kommet så mange gode ting til mig. Da du tog det valg, var det før eller efter, du tog ayahuasca? Det var før. Okay, hvordan faldt du så over ayahuasca efterfølgende? Og hvad gjorde det ved dig at prøve det? Jeg var jo nødt til at rykke træningscenter, fordi vi blev ved med at træne på de samme tidspunkter i det samme center. Det kunne jeg slet ikke være i. Så jeg skiftede træningscenter, og så møder jeg derovre nogle nye mennesker i mit liv, som også er spirituelle. Og hun fortæller mig om det her, en veninde, jeg har. Og så er jeg sådan, shit mand, det kan jeg godt at prøve det der. Tænk, hvis jeg kunne komme noget der igennem lidt hurtigere, end hvad det ellers ville tage. Fordi jeg har sgu meget i min rygsæk lige nu, der skal arbejdes med, ikke? Og det kan jo nærmest være sådan helt, man kan jo føle det sådan helt uoverskueligt. Altså, hvor fanden skal man snart tage fat, ikke? Så derfor så prøver jeg faktisk ayahuasca. Jeg har rigtig svært ved at slippe ham her, min eks. Jeg kan ikke slippe ham. Han får jo ret hurtigt en ny kæreste lige efter. Hvor hurtigt? Ja, et par måneder efter, tror jeg. Og jeg sidder virkelig i den her sorg. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå, hvad der var, der skete. Jeg var helt sikker på, jeg har jo sagt ja til at blive gift. Vi har jo sat datum for, hvornår vi skal giftes. Vi har bestemt os for, at vi gerne vil have børn. Vi har jo planlagt fremtiden. Og lige pludselig så ændrer du på fremtiden. Jeg kan slet ikke forstå det. Altså, i forhold til, hvad du har oplevet med din barndom, og du mister Sofie og føler svigt, og alle de ting, du har været igennem, og alle de her traumer måske bliver revet op, når det her også sker, så synes jeg edderbukken med det er stærkt, at du har energi til at kæmpe. Ja,
Altså, Fred, det eneste, man ikke kan i livet, det er at skulle give op, ikke? Og det er uanset, hvad man foretager, så du kan ikke give op. Nogle gange er det bare svært at lade være, kan man sige. Jeg vil også være helt ærlig at sige, at jeg tror, den første uge efter, der er jeg så knust. Jeg kan slet ikke se, hvordan jeg nogensinde skulle kunne leve et liv uden ham. For første gang nogensinde har jeg prøvet, at der er noget, der føles som et hjem. Og det er ikke vores hjem, der gør det. Det er ham, der gjorde det. Så det har taget mig lige præcis ind til vores Thailandstur. Deromkring i hvert fald. Og komme sådan helt over på den anden side. Også selvom jeg sådan bevidst godt har vidst, at han efterfølgende behandlede mig rigtig dårligt. Så selvom jeg godt har været bevidst omkring de ting, så har jeg ikke kunnet slippe det. Fordi giv mig nu en årsag. Jeg kan ikke forstå det. Hvis jeg ikke får en årsag, så forstår jeg det ikke. Så det har faktisk taget mig et par år at komme videre fra ham. Hvor han har i mellemtiden fået børn og sådan noget også jo, ikke? Og er blevet forlovet på ny og så videre. Ja. Au. Ja. Men du tager beslutningen om, at nu er det bare at gøre det rigtige. Gå den rigtige vej i livet. Og ja, så kommer der til at ske nogle gode ting for dig. Du prøver ayahuasca, så det gør noget for dig. Ja, det gjorde jeg faktisk, inden vi tog til Robinson. Ja. Altså foråret, start 2022. Ja, i januar, tror jeg, der var. Ja, januar 2022, ja. Og det var faktisk på grund af min eks. Jeg kunne ikke slippe ham, og jeg tænkte, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. For, altså, det drænede mig så meget, at mine tanker hele tiden var på ham. Så jeg prøver ayahuasca. Og siden der, så begynder jeg sådan at slippe mere, ikke? Men det var sådan, det tog virkelig toppen. Jeg kunne ikke lade være med at kigge på hans Instagram-profil og sådan noget. Jeg gjorde det sygt mange gange om dagen. Sådan helt sygeligt mange gange, ikke? Og den dag, jeg tog ayahuasca, der har jeg ikke gjort det siden. Det var det. Hvad gjorde ayahuasca? Følte du... Jeg tror måske i virkeligheden bare, det gav mig en accept af, at det er sådan her tingene er. Ja. Jeg kan ikke helt fortælle det. Altså, jeg kan ikke helt forklare, hvad det var. Og jeg tror også, at jeg kunne godt have fået mere ayahuasca. Jeg kunne godt have blevet sendt endnu mere afsted. Men jeg tror at virkelig, at jeg blev sendt afsted så godt, som jeg nu skulle. Og så tror jeg, der kommer nogen. Jeg kunne forestille mig, der kommer... Jeg har en idé om, at der kommer næste gang, som også gerne skal være mere end en dag, men sådan en flere dages periode, at der bliver der taget fat, ikke? Ja. Ja, der tror jeg, der kommer noget mormor og noget op. Ja. Det bliver hårdt. Ja. Men godt. Det er januar 2022. Hvornår får du at vide, at du skal være med i Robinson? Jamen, det gør jeg ret kort tid efter. Februar, tror jeg. Jeg havde jo faktisk søgt til at komme ind i Robinson året forinden. Og mig og min eks, vi havde lagt en hel plan for, hvordan det skulle foregå. Det havde vi helt styr på. Men jeg blev valgt fra efter Medic Day. Jeg er jo stadigvæk helt pumped op på anabolisk steroider, så mine blodprøver, de er helvedes til. Så da jeg søger anden gang der, 2022, der ved jeg, at der er sket sygt meget inde i mig. Jeg har stoppet med steroider, så jeg ved, at min blodprøver, de er i orden. Og jeg tænkte, jeg skal det her, mand. 100, jeg skal det her. Så da vi til Medic Day i dag, jeg er ikke engang nervøs, du ved. Jeg kan ikke slå min cykelrekord fra året for inden. Det var lidt irriteret over, men igen, jeg er clean, så det giver god mening, at jeg ikke kunne opnå det samme, ikke? Men, hvad var du til Medic Day med egentlig? Er det noget, der kom? Jakob siger, vi var til Medic Day sammen. Det kan du ikke huske? Nej. Nej, okay. Du kan ikke huske noget andet? Nej. Nå, vildt nok. Okay. Nå, jeg er også lige meget. Bare nysgerrig. Ja. Hvor kommer jeg fra, Frederik? Ja, nu afbryder jeg dig. Du var ked af, at du ikke kunne slå din cykelrekord, men nu var du clean, så du vidste godt, at der var gode chancer. Ja, så jeg er sådan, jeg kan godt mærke på dem nu, de kender mig foråret for inden, vi har været inde til alle de samme castings, og jeg kan godt mærke, de sådan, okay, der er virkelig rykket noget siden bare på et år, og de siger også til mig, at det er helt vildt så meget, du har ændret dig på et år. Ja,
Og da jeg kom der ind til casting, så siger de, altså så du ikke helt anderledes ud sidste gang? Jo, lidt. Og det er jo klart, når man tager anabolisk videre, så sker der også en del med ansigtet og sådan noget, ikke? Altså kroppen var en ting, jeg havde jo tabt mig 13-14 kilo fra sidst, jeg var der, ikke? Men ansigtet så også helt anderledes ud. Det var lige knap så maskulint, ikke? Som året forinden. Så jeg var sgu ret sikker på, at jeg nok skulle få den plads. Det var jeg. Men selvfølgelig, man har brug for det sidste, sådan, giv mig nu bare det, der endelig er, ikke? Og Robinson, det har bare været det fucking fedeste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Altså, men det ved du selv. Ja, det har været det er så vildeste. fedt. Jeg tror ikke, det er alle, der får det samme ud af det, som du og jeg har fået ud af det. Der er nok nogen, der har en dårlig oplevelse, ikke? Men jeg synes, for mig har det virkelig været life-changing. Ja. Ja, også for mig. Første gang jeg ser dig, det er jo i lufthavnen på vej til Malaysia. Og jeg tænker, måske du er transseksuel, det har du hørt før, ikke? Eller du er studer eller et eller andet, ikke? Og du har jo den der dybe stemme. Og det er jo også en ting, det er den der dybe stemme, den får du tit kommentarer for, folk skriver til dig på Instagram og nævner og sådan noget, ikke? Hvordan har du så brede skuldre og sådan noget, slet ikke rører dig? For jeg har været sammen med dig, og jeg har set dig få nogle beskeder på Instagram og sådan noget, og du takler det så cool. Altså, er du ked af din stemme? Har du bare affundet dig med det? Eller hvordan kan det være, at du kan håndtere det så godt? Det er sjovt, du spørger om det der, fordi første år, jeg er inde til casting i Robinson, der kan jeg huske, at jeg får spørgsmålet, hvad nu, der er jo noget med sociale medier og sådan noget efterfølgende, som de ikke kan styre. Hvor de siger, hvad nu, hvis der er nogen, der siger noget med din stemme? Og jeg husker tydeligt, at jeg var sådan, det er et ømt punkt for mig. Jamen, det vil jeg selvfølgelig være ked af, svarer jeg. Men, det vil jeg selvfølgelig være ked af. Og jeg kan mærke, at det er sådan en, bare der ikke er nogen, der gør det, ikke? År nummer 2, der spørger de mig igen. Så siger de, og det er sådan, uden at jeg tænker over, at de vil spørge mig om de samme spørgsmål. Men de siger, hvad nu, hvis der er nogen, der sådan, siger noget med din stemme? Fordi der må nok være nogen, der kommenterer på det. Sådan, ja, det kan de bare gøre. Det er bare sådan, alle ved det er fordi, jeg har taget stil videre. Ja. Altså, det er jo ikke en hemmelighed. Og på det tidspunkt er jeg jo allerede stået frem i den første podcast, jeg lavede, og fortælle, ligesom tog mit ansvar som atlet og fortalte om bagsiden om det og sådan noget, ikke? Så for mig var det sådan, men det må de gerne gøre. Bare vent. Altså, jeg er jo meget mere end bare en mørk stemme. Ja, det er du. Ja, altså det er sådan en, nogle gange bliver jeg lidt træt af det, men det er fordi sådan, kom nu mand. Men det er fedt, at du kan acceptere det på den måde. Ja. Det er fedt, at du har det der drive, også ligesom drive til bare at komme fremad. Og det jeg måske også prøver at fiske lidt efter, det er, at jeg synes, måske det er noget af opskriften på at gøre det så godt, som du gør det. Det er måske det lidt med at være lidt ligeglad med, hvad andre synes om din stemme, og hvad du gør, og så bare gå efter det. Fordi at, for det første vil jeg lige sige, inden vi går videre til, hvor godt det går der nu med din forretning og sådan noget, så under Robinson, der blev jeg dybt imponeret af dig, fordi at jeg kom over på Hold Nord i episode 3, og indtil da har vi jo ikke haft noget med hinanden at gøre, andet end noget øjenkontakt, som man havde med alle deltagerne, men vi må ikke snakke sammen, inden det hele går i gang ude på øen. Men når jeg kommer over, så i episode 3 bliver Mohammed stemt ud, og du har været i alliance med Dora og Mohammed, og de er blevet stemt ud i episode 2 og 3, så du er lige pludselig meget alene på Hold Nord. Og jeg var ret sikker på, at der var du knækket og givet op, men jeg er en af dem ude på øen, der snakker lidt med dig, og du havde i hvert fald ikke givet op, men jeg kunne også godt mærke, at du stolede godt nok heller ikke på, når man kom til dig. Man kom hen og sådan, altså, er du klar til at kæmpe? Er du klar til at blive og sådan noget? Ikke? Og du kigger sådan på en, som om, at du skal ikke komme her og love mig noget som helst. Jeg ved godt, jeg bliver stemt ud som den næste agtige, ikke? Men ja, vi fik jo så bevist over for dig, at dig og Lukas spørger mig ved bålet. Men så har du så bare givet op? Givet op? Ja, givet op, som om, at det findes ikke. Du må da være sindssygt. Jeg ved ikke engang, hvad det betyder. Og man kunne bare mærke det, altså, at du havde ikke givet op. Men du stod ikke en skid på mig, Lukas, da vi sagde, vi er klar til at spille med dig, fordi du er stærk. Lad os gå videre. Du kiggede på os, som om I kan narre mig. Jeg ved godt, jeg ryger næste gang. Ja. Men da du så ikke røg næste gang, så åbnede du op, og så var du klar. Du var godt nok, du var nervøs i Ørød 4. Ja, det var jeg. Ja, men der kom ikke en eneste stemme, hvor der gjorde det. Ikke en. Hvem stemte Michelle på?
Stemte hun ikke på dig? Stemte hun på Leia måske? Det kan jeg ikke huske. Og det kan faktisk godt være, hun stemmer på mig. Ja. Jo, hun stemmer på mig. Altså en Ja, stemme. der er den ene. Ja, en fra stemme. Michelle. Ja. Ja, men så er du inde i spillet igen. Og jeg synes, hvis vi kommer frem til det ø-råd, hvor Lukas bliver stemt ud, og da han rører ud, der er du helt alene tilbage, fordi at du troede, du var i alliance med Gamle Nord, de har så gået over på Syd, og så Lukas ude. Så lige pludselig er de 6 i en alliance og dig, og du står stadig op for dine principper, og du er stadig bare tro mod dig selv, og det gør ikke ondt for andre mennesker at høre din stemme, og altså, der er noget personlig styrke her, der virkelig er imponerende. Og noget, du så også er blevet kendt for senere, det er, at du er træt af den pussy-holdning, ikke? Med, pussy-indstilling. Så selvom du er mi alene i verden, det kan godt være, at du bliver lidt ked af det, og sådan noget, efter ø-råd og sådan noget, men det fjerner ikke fighten i dig. Altså, selvom du er alene i verden, så vil du stadig vinde Robinson, og troede, altså, det skulle have chancen til sidst, og inden at... Ja, du taber så desværre den dyst der, hvor Mikkel og David kan hænge lidt længere i deres kropsvægt, men du bliver stadig nummer 3 blandt andre stærke drenge Mikkel også, ikke? falder ned lige efter mig. Og David vinder den så, ikke? Desværre for dig, Fjell, så har du været fredet, og du har i hvert fald ikke røget ud i en jury, og så har du været i finalen lige pludselig, ikke? Ja. Så det må også æve dig lidt, ikke? Men stadig en fucking stærk indsats. Og jeg har tænkt på så mange gange siden, Frederik, kunne jeg have stået der længere? Men det kunne jeg ikke. Det var ikke, fordi mine hænder gled ikke. Der var ikke noget med det. Jeg kan huske, at han var sådan, blev håndflader slet ikke fugtig. Jo, det er 40 grader, selvfølgelig bliver det fugtigt, men jeg kunne sagtens holde fast. Det var slet ikke det. Min arme kunne have sagtens, men på et tidspunkt, så er der ikke mere, jeg har simpelthen ikke mere saft i mine hænder. Så uden jeg spænder alt, hvad jeg kan, de gør bare sådan her. Der er ikke mere tilbage. Nej. Jeg havde ikke mere at give af. Så jeg har vendt og drejet den der i mit hoved en million gange, for jeg vidste godt, det var min eneste chance for at overleve den her ekspedition. Jeg skulle være den sidste, der stod der. Ja. Og David er presset på et tidspunkt, hvor jeg slet ikke er presset nu, hvor jeg kan huske, at jeg står sådan her og smiler over til ham. Og han tænker, shit, man, står hun der endnu? Og hun smiler til mig. Fuck, mand. Så siger han så på et tidspunkt, så ser han sådan en blodår op i min hals her, og jeg har sådan en ret voldsom en. Så kan han se, at den virkelig, okay, nu er den fremtrædende, nu er hun presset. Og så tænker jeg, hvis jeg bare holder den lidt mere. Men jeg tror, uanset hvor længe jeg havde stået der, men nærmest så havde han taget mig. Ja. Men du gav alt. Jeg gav alt, jeg havde. Og du kan jo være virkelig stolt af din præstation i Robinson. Og du fik en masse fans, fik en masse følgere, og så har du også fået startet efterfølgende op en helt fantastisk forretning op, hvor du har hjulpet, jeg ved ikke, hvor mange mennesker med at tabe sig. Og det går godt for dig. Og du kan lide det, du laver. Det kan man virkelig mærke, når man følger på Instagram. Og man ser dine klienter, der har tabt 10 kilo, og din dans for dem, hvor glad man bliver i løbet af at se dem, og hvor glad dine klienter bliver for at få dansen og sådan noget, ikke? At det virker som om, du virkelig er i dit S nu. Og det er jo virkelig imponerende. Og så, hvordan føles det nu? Altså at have en lovlig forretning. Nu sagde du har været kriminel det meste af dit liv. En lovlig forretning, hvor du lever godt af det. Og... Ja, altså jeg vil godt lige sige, at jeg jo faktisk var arbejdet som personlig træner inden Robinson. Og det startede jeg med i 2019 med min eks, ikke? Så bare lige for at sige, at det ikke er på grund af programmet, jeg startede op, men at det gjorde jeg et par år inden, ikke? Men at nå dertil, hvor jeg er nu, det havde jeg nok ikke drømt om. Altså, det havde jeg ikke turde drømme om. Jeg havde ikke turde drømme om, at det blev så succesfuldt, som det er nu. Jamen, det er sjovt, du siger det med sådan at have en lovlig forretning, fordi jeg har jo haft mange ulovlige forretninger. Og altid godt kunne lide at lave hurtige penge. Penge har altid været en ret stor motivation for mig. Det tror jeg, det er for de fleste. Men jeg tror, fordi at jeg kom fra de kår, jeg kom fra som barn, så har jeg altid tænkt, jeg skal bare tjene mange penge, mand. Men jeg har ikke nogen, altså jeg har ingen uddannelse at falde tilbage på, og alle de der ting, så når jeg fanden gør det her, jeg er nødt til at lykkes med noget, og tænke sig, at jeg så lykkes med noget, jeg elsker at lave. Så man går hen og bliver den her succesfulde forretning for mig. Ja. Det er virkelig imponerende. Jeg kan huske, at jeg flere gange har tænkt, at jeg laver flere penge hvidt, end jeg nogensinde har gjort sort. Og du gør det ved at hjælpe folk med at blive sundere og bedre. Og jeg hjælper folk. Det er jo win-win-win hele vejen. Jeg elsker det. Det er så imponerende. Ja. Og det er det virkelig. Og jeg så kun fik halvdelen af pengene.
skal jeg passe på med, hvad jeg siger, ikke? Så kun fik halvdelen af pengene, så ville jeg stadigvæk elske mit arbejde. Men jeg synes, det der med at give den her glæde til andre mennesker, og vise dem et bedre liv, og gøre dem til de bedste udgaver af sig selv, det er det fedeste i verden. Ja. Og jeg vil også bare have lov at sige, nu snakker jeg dig ret meget op, kan man sige, men jeg mener alt, hvad jeg siger. Du er jo en utrolig god veninde. Du ved, hvor meget vi går op i kød. Lukas, du er utrolig god ved Lukas kød. Du har slagter i familien og sørger for, at vi får kvalitetskød. Forleden dag var du ved at købe honning, men du var ved, uden at vi har snakket om det, fordi du ved, at jeg elsker rå honning. Du tænker på de nærmeste, og du kommer i tanke om, hvordan kan jeg gøre mine nærmeste glade, når du får muligheden for det, ikke? Og det er bare en egenskab, du har, og det er jo en fornøjelse at være inde i din cirkel. Så det er også en fornøjelse at se, at det går så godt for dig. Og det er en fornøjelse at se, at man kan vende livet på den måde, som du har. Det er virkelig imponerende. Og for at komme tilbage med børn, og at din underbevidste forsvarsmekanisme måske gjorde, at du tog stedet for at bare ødelægge din evne til at få børn fuldstændig. Lykkedes det dig så med at ødelægge din evne til at få børn? Nej, slet ikke. Heldigvis, Frede, ikke? Fordi jeg deltog faktisk i noget forskningsprojekt her sidste sommer, og der fik jeg tjekket alt undtagen æg, ikke? Min krop er fuldstændig clean. Der har ingen skader på min krop. Men så havde jeg jo en idé om, at jeg gerne vil have børn igen. Jeg har ikke nogen partner. Nu taler vi bare sådan inden sommerferien her, ikke? Jeg havde ikke nogen partner, og så jeg havde tænkt, at jeg gerne ville insemineres. Og så skulle jeg, det krævede jeg ligesom, fik tjekket mine æg og sådan. Så jeg var gå op til min læge og siger, at jeg vil gerne have en henvisning til fertilitetsklinik, og jeg får taget nogle blodprøver og så videre, og skal der ud til en samtale, og jeg er dødnervøs for den her samtale, fordi lige nu, der altså, enten så falder eller så står jeg, ikke? Og siger så, at jeg er sindssygt nervøs for, om jeg har nogle æg og så videre, fordi jeg har taget mange steder, og siger, nå, men du har masser af æg. Jamen, hvordan ved du det? Siger jeg, jamen, det kan jeg jo se på blodprøven her. Men læg dig bare lige over, så prøver vi lige at scanne. Så viser det sig, at jeg har, hun siger nu, at gennemsnittet har sådan 2 æggebærere. Jeg har jo sgu over 13. Fyldt med æg. Det er jo fantastisk. Det er jo sindssygt, så ja. Hvad er planen så nu? Ja. Jamen, altså, så var planen jo, at jeg skulle insemineres, og Lukas og jeg har jo lige været i Thailand, som du ved. Og der møder jeg også en fyr fra Australien, ikke? Så nu tager jeg jo til Australien her om under en måned. Så planen er, at jeg skal insemineres, men fordi jeg møder ham her på ferie i Thailand, så kan jeg mærke, at jeg bliver nødt til lige at mærke efter, om det er den rigtige vej at gå. Fordi der skal ikke være nogen tvivl om, at hvis jeg selv kunne vælge, så vil jeg sindssygt gerne opleve alting med en partner. Erobre hele verden med en partner. Men jeg har ikke nogen partner lige nu. Jeg er, og jeg plejer ikke at sige det højt, men jeg er jo lige om lidt. Næste måned er jeg 36, ikke? Jeg har jo ikke 10 år løb på, vel? Fordi jeg havde det, så er det ligegyldigt, så kunne jeg bare pjatte rundt og gøre det, jeg ville. Men jeg er nødt til snart at tage en beslutning om, hvad der skal ske i mit liv. Jeg vil blive rigtig ked af det, hvis jeg når derhen, hvor jeg ikke har muligheden for at få børn mere. Lige nu er der mulighed, og jeg tror også, der er mulighed 5 år endnu. Jeg tror også bare, man skal smide, mens hjernet er varmt. Ja, selvfølgelig. Der er et ur, der tækker. Men så du ved ikke, om du vil insemineres endnu? Du vil lige prøve at give din australske flamme et skud? Altså ikke sådan et skud, i hvert fald. Nej, det var ikke sådan, jeg mente det, men jeg kan godt sige, det kunne misforstås. Ja. Ja, nu skal jeg i hvert fald derover, ikke? Og der skal jeg over om ikke engang en måned. Om 29 dage rejser jeg. Og så, det må vi jo se. Jeg er så sindssygt privilegeret lige nu, at mit arbejde foregår på en computer. Den vil jeg kunne tage under armen, og så vil jeg kunne rejse hele verden rundt. Og det vil sige, at jeg er også flytbar. Altså, jeg vil også kunne tage til Australien. Og i øvrigt kender han godt til alle mine planer i forhold til det med, at jeg skulle insemineres og så videre. Dem har jeg fortalt masser omkring, ikke? Så
Så man kan sige, det er jo ikke, fordi der er noget, der sådan er nyt for ham, men ja, jeg ved heller ikke. Det er også, da vi kørte herud i dag, der sagde jeg også til dig, at jeg tænker sådan, normalt så vil jeg vil altid bare følge planen. Jeg har jo målet, så lige nu skal jeg bare nå målet. Nu ved jeg bare ikke, hvordan min vej til målet skal være. Og det er måske på en eller anden måde så lidt irriterende, at jeg har været sammen med en fyr, fordi nu har jeg mærket den her relation, der sådan kan være mellem to mennesker igen, som jeg har været for uden i et par år, ikke? Men som man lige får det tæt på, så kan jeg godt mærke, det er virkelig rart. Der er noget tryghed og noget... Bare det der med berøring fra et andet menneske, og vågne op ved siden af et andet menneske, og altså wow. Vi er jo ikke skabt til at skulle være alene, vel? Ja. Så på en eller anden måde er det lidt irriterende, at jeg ikke bare har det der mål for øje, fordi det plejer jeg altid at have. Men så vil du sige 2022, 2023, den bedste periode i dit liv? Fuldstændig. Og det eneste, der rigtig mangler, det er måske kærlighed og et barn måske? Jeg tror ikke, kærligheden har manglet, fordi jeg har virkelig haft brug for at arbejde med alle de ting, der var i min rygsæk. Ja. Og det tror jeg ville have været rigtig svært for mig, hvis jeg kærligheden blomstrede til et andet menneske, og du ved, så havde fokus ligget et andet sted, ikke? Men så det går godt, og så kan det være 2024, det bliver Australien. Altså 2022 har været det vildeste år. Ja. Men så kommer 2023 lige efter, ikke? Jamen, det er lige før, altså jeg kan ikke engang finde ud af, hvad for en af de 2 år, der sådan noget. Begge år har været wow. Ja. Men igen, velfortjent. Også, jeg synes, det er imponerende. Altså her til sidst, Mie, så vil jeg bare spørge sådan, hvordan rejser man sig, når man er helt smadret? Er der brug for held, eller har man kontrollen fuldstændig i egne hænder? Jeg tror ikke, der er noget med held at gøre. Jeg tror, der er noget med vilje at gøre. Hvordan får man viljestyrke til at kunne rejse sig, når man er så smadret? Jeg tror bare nogle gange, man skal huske på, at der er sgu andre mennesker i verden, der har det værre end en selv. Og det er jo også sådan en... Er det for at få taknemmelighed, og taknemmeligheden kan give vilje, eller hvad tænker du? Taknemmelighed er det bedste redskab, der findes. Ja. Jeg tror faktisk lige sådan hurtigt, som sådan afsluttende, det der med, når folk de sådan har sagt, ja, men min far han er død, og jeg har ikke nogen forældre tilbage. Det er sådan noget, der har fået mig til at tænke, ved du hvad, Mie? Du er fucking utaknemmelig. Du har en mor, du har en far. Værdsæt dem, mens de er her. Mm. Og jeg vil også lige sige, at den dag i dag har jeg faktisk et ret godt forhold til både min mor og min far. Ja. Vi er ikke super til det, men jeg ser dem, og vi har det hyggeligt, når vi er sammen. Vi har det godt, ikke? Og det er fedt. Ja. I forhold til, hvor I kom fra i hvert fald. Meget. Ja, meget. Men taknemmelighed? Taknemmelighed er klart det bedste redskab, der findes. Er du taknemmelig nu? Ja. Meget? Ja. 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 Vilje. Hvor får man viljen fra? Hvordan får man viljen? Der er nogen, der siger, jeg har den bare ikke. Jamen, jeg har den bare. Ja, men det er det, jeg tænkte. Er der noget, man kan lære som lytter? Har du et godt råd til, hvordan man kan forstærke sin viljestyrke? Jeg tror bare, lysten til at ville leve er så voldsom inde i mig, at give op har aldrig været en mulighed for mig. Hvad jager du? Er det succes? Er det anerkendelse? Bare livet. Bare livet? Ja. Kan du uddybe det noget nærmere, tror du? Prøv lige at høre, vi har kun ét liv. Hvis ikke nu vi bare sådan skal leve livet, hvornår er det så? Du har kun den her ene chance, for nu bare det bedste ud af det. Jeg skal ikke... Er det sådan, du har det? Sådan en sense of, nu skal jeg fandme bare få det max ud af det her, for det er så kort tid, vi er her på jord. Ja, og så tror jeg bare, altså... Sådan, lysten, og jeg er så nysgerrig på, hvad der er derude. Jeg vil gerne opleve hele verden. Jeg synes, det der med at rejse, og... Min livslyst er kæmpe, kæmpe stor. Og ja, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det vil være nu at vågne op, og ikke have lyst til at leve. Men du har haft følelsen før, ikke? Ja. Efter Sofia, efter din ekskæreste. Mm-hmm. Der har været flere episoder i dit liv, tænker jeg, hvor du har haft lyst til fuck det hele. Ja. Ja, men den... og det... Sådan som jeg ser det udefra, og jeg kender jo kun din historie gennem din mund, men det er, at lige meget hvor lort det har været, så er du bare blevet ved med at gå. Mm. Men alle falder i. Du har jo taget stoffer, du har også været nede at vende og gået den forkerte vej i livet flere gange. Men efter din eks går fra dig, som du siger, så lyder det som om, at uanset hvad der sker nu, så vil jeg kun gå den rigtige vej i livet. Mm. Jeg vil kun gøre gode ting for mig selv. Lige meget hvor let det er at flygte i stofferne, eller flygte i andre ting, eller et eller andet, så er det som, nu går jeg kun den rigtige vej. Og når man tager den beslutning, så tror jeg,
ja, du er i hvert fald et tydeligt eksempel på det, så kan man fandme nu langt. Det har været sindssygt svært at holde sig på den rigtige side af loven. Det har faktisk været mega svært. Så når folk har spurgt sådan, ej, kan du lige hjælpe med det, eller kan du lige gøre det? Så vil jeg altid sige, ja, selvfølgelig. Nu skal jeg... nej, det kan jeg ikke, men jeg kender måske en, der godt kan hjælpe dig. Ja, Nå, men kan du så... Nej. Fordi igen, så går jeg ind på den forkerte vej igen. ja, Så hele tiden der med, bliv nu på den rigtige vej. ja, Og jeg tror, for mig virker det som om, at efter jeg er gået den rigtige, eller på den rigtige sti, du ved, taget de gode valg for mig selv, så føles det som om en blanding af det med taknemmelighed og sådan viljen til at ville leve, så er alt bare sådan, jeg er pisseprivilegeret. Jeg er virkelig taknemmelig for det liv, jeg har i dag. Virkelig. Jeg vil ikke bytte det for noget andet. det er så fedt. Ja. Tusind tak for at være med, Mie. Selv tak. Det var en fornøjelse.